Nogle er så syge, at de ligger på hospitalet. Så syge. Nu kommer lægen. Jeg ser på dig. Sker der hvad? Ja, og du klam. Jeg gider ikke have en læge. Du skal have stukket i en vaccination. Med dette her. Nu vil jeg stikke. Nej. Nu bare. Det lykkedes bedre. Og det var så den onde læge.